Salah er den islamiske bøn. Salah består af 5 daglige bønner, ifølge islams lærdomme. Navne på de forskellige bøntider er Fajr, som er morgenbøn, Dhuhr, som er middagsbøn, Asr, som er eftermiddagsbøn, Maghrib, som er bønnen ved solnedgang, og Isha, som er natbønnen. Fajr-bønnen udføres før solopgang. Dhuhr-bønnen udføres ved middagstid. Asr-bønnen udføres om eftermiddagen. Maghrib-bønnen udføres om aftenen. Og Isha-bønnen udføres om natten. Alle disse bønner bliver reciteret, imens man beder i Ka'bans retning i Mekka. Muslimer skal vaske sig før bøn. Denne rituelle afvaskning kaldes for wudu. Bønnen er ledsaget af en serie af forskellige positioner, herunder bukke, stående, siddende. En muslim kan udføre deres bøn overalt, såsom kontor, skole eller endda ude på marken, men moskeen er den mest foretrukket sted for bøn.